godt lide at bo ude ved Skagen? Ja. Hvorfor det? Fordi det er så sjovt. Hvad er det, der er så sjovt? Det er alle tingene. Hvad er det for nogle ting? Det synes jeg er sjovt, fordi så kan man selv køre på cykel. Så kan man selv køre på cykel? Ja. Kan man ikke det andre steder? Også fordi der er ikke så mange biler, fordi der er mange biler. Men hvis det var en slægtbord, fødselsdag, der gik jeg hjem til fakirskolen og stod på broen sammen med Jury, og der så vi en dobbelt regnbue lige hen over Frelserkirken om morgenen klokken 7. Det synes jeg var. I betragtning af, at vi har regnbue her og regnbuetanker, så fik man lov at se det. Det synes jeg er en sjov oplevelse, men hvad kan du bedst lide ved Christiania? Efterhånden så kan jeg bedst lide børnene og hundene. Fordi børnene, de er rene, og hundene, de er også i sig selv rene i tankerne. Det er kun menneskerne, der ødelægger dem. Jeg er glad for børnene, for de er åbne, og de er dejlige. Jeg er glad for, hvis vi alle sammen bliver glade for børnene. Og gør mere. Skal børnene lege med mig? Vi skal lege børnelege. Vi skal digte
sange, vi skal råbe hurra. Vi har fået lavkage nok. Nu skal vi have lidt frugt og godt. Jeg kan også fortælle jer noget morsomt. Jeg tror, at herre holder hånden over Christiania. På alle Christianias fødselsdage, der har der været solskin. Alle sammen i alle årene.
meget hen. Hvad siger du? Tak, Bølle, så. Røg, Bølle. Røg. Du får den ikke lige røg. Tag du den der ned, så du kan lide den. Bølle, røg. Bølle, røg. Ja, det er en han, som ikke kan få børn. Han er blevet kastreret. Det er, hvis de ikke bliver kastreret, så hedder de hængste. Men når de, når de bliver kastreret, så hedder de valakker. Så er det en valakker. Ja, det her er en valakker. Valakker er ligesom Tarzan. Valakker! Ej, fordi han kan ikke så godt lide at skifte plads for mange rytter. Du skal holde den der. Og må jeg have en frame drive? Du kan ikke lide at have så mange rytter på ryggen. Kan du ikke skifte? Kan du ikke lide? Jeg gør din ting for dig. Nej. Jeg gør min ting. Nej, jeg laver bålet. Helt bålet på sten og brænder i. Det er en lille.
Jeg kan altså ikke spære det her. Det er fyldt med knogler, det lort. Sådan er brændvarmt. Vi har arbejdet på en rest, og vi venter. Vil du have et lille stykke? Vil I også? Vil I? Ja, sådan lige. Og så må jeg ikke slå det. Ja, fordi vi lige kan. Kan du tage den kakao, men ikke gå fejl? Vi må lige have en kniv. Jeg vil lige have lidt mere, kan jeg se. Det er helt godt. Ja, nu er vi lige her til. Og der er to. Kaja, skal du have et stykke til? Ja. Ja, det er nu skal børnene lege med mig. Vi skal lege børnelege. Vi skal digte sange, vi skal råbe hurra. Vi har fået lavkage nok. Nu skal vi have lidt frugt og godt. Hvad skal vi rime på? Det kan du nok forstå. Hvad skal vi rime på? Det kan du nok forstå. Her kommer cirkusen, er det eneste i verden. Danmarks cykel cirkus med liv og godt på færden. Med julen under, vi kæber vores kunder. For vi er cirkusen, hej og vi er her for dig. Kom og se os alle smidt i vores hat. Vi kan ikke falde, for vi cykler dag og nat. Nej, vi falder ikke, kun når Martin får hikke. Og når bare du tager chancen, så får du nok balancen. Sådan her. Og så skal vi have nogen til den anden side her. Her, det skal det.
Så er vi klar med. Ja, kom her. Du skal ikke stå her, du skal derover. Ja, du skal herover. Klara derover. Ja, sådan her. Fire. Klara derover. Ja, dig. Godt. Ser det nogenlunde ud som om, at der er balance i den. Du skal med herover. Sådan, og så hjælper jeg jer. Hvor er det? Må vi starte? Ja, hvis vi kan hive ind herhen! Hop! Det ser meget god ud. De første. Ja, boy. Men laver det ikke noget, altså. Laver I bare det her ud? Ja. Laver vi altså også at rydde op og slå. Og lave cirkus. Hallo. Hallo. Kunne I tænke jer at være med? Ja. Det er meget fedt. Og jeg kan gøre det og gå på kina. Og vi laver nu det her ældgamle nummer,
håber, at det lykkes. Robinson Crusoe og søn. Tæller I til tre, så håber jeg. Og jeg skal lige... Og du skal sætte helt musestille. 1, 2, 3, nu! Ja, om igen. Kan I ikke godt skrue ned derinde, så luk for lortet? Selvom der kommer mål, så rigtig stille. Vi har nærsyn på lige nu. Leonard, du bliver 60 år i dag. Vi vil gerne sige tillykke og håber, at du bliver glad. Jamen, det bliver jeg også. Jeg er meget glad, dengang I kom herind i det hele taget. Næste spørgsmål. Hvor? Hvor længe har du boet her på Christiania? Jeg har boet her i Christiania fra dengang, der ikke var ret mange kvinder og børn herude. Der var sørme ikke nogen i begyndelsen, fordi der var da Christiania sådan noget utrygt noget. Der vidste vi slet ikke, om vi skulle være her, eller vi ikke skulle være her. Der havde faren og moren ikke fundet hinanden endnu. Prosty miako taranie, stabanie makaronie, staralna paraja. Ostelaka, ostelaga, ostelaga, raban jest do nie barana. Prosty peniana, rehaloja, baranta, karam, param, pam, pam. Pam, pamelam, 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 pam, pamelam, pamelam, pamelam. Pam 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 pam. Når det går Christiania dårligt, så synes jeg også selv, at jeg har det dårligt. Og nogle gange så bliver Christiania så uretfærdigt behandlet. Men det er der ikke så mange, der kan forstå. Så bliver man ked af det, når man bliver uretfærdigt behandlet. Hvad skal vi rime på?